Yo, what's up? Now the Napion, aka Crush One, aka Debo Face. Lad os lave noget mad. Nu skal det poppe. Vi skal lave gap pro guy. Chicken stir fry. Med en masse basilikum. Hit me! Hey! Okay, det som der skal ske først, det er, at vi skal tage noget kyllingebryst. Og så skal vi skære det i trekantstykker. Det der sker, når du skærer det i trekantstykker, det er, at det bevæger sig meget nemmere i woken ved høj temperatur. Forårsløg, skær dem diagonalt. Tag dem med løg, skær dem med julians. Okay, så nu skal du bruge chili. Masser af chili. Du skal bruge i hvert fald 5. Jeg bruger 10. Skær dem i små stykker, og så put dem i en mortar sammen med noget hvidløg. Minimum 3 kroner, altså. Bash det der rigtig godt op, altså. Giv den gas. Shut up, Nat. Nu skal du i gang. I med det her chili. Få din stir fry move på. I med kyllingen. Få din stir fry move på. Go! Go! I med løgene. Og så når du har stegt det lidt, så er det i med soy, fish og østerssovs. Okay? Når du har stegt det sammen, så er det i med noget kyllingefond. Og til sidst så er det frisk chili, friske forårsløg og thai basilikum. Helt til sidst, så det er, at det ikke bliver ødelagt af den høje varme. Damn right. Bazinga! Som sagt, mit navn er Napion. Jeg elsker at lave musik, og jeg elsker at lave mad. Breaking Ice. Check mig på Facebook. I'm out.